den himmel blå, lyst det er at se derpå, hvor de gyldne stjerner blinke, hvor de smile, hvor de vinke, os fra jorden op til sig, os fra jorden op til sig. Det var midt i julenat, hver en stjerne glimtede med, men med et der blev at skue, en så klar på himlens bue, som en lille stjernesol, som en lille stjernesol. Da Jesus var født i Bethlehem i Judæa i kong Herodes' dage, se, der kom der nogle vise mænd fra Østerland til Jerusalem og spurgte, hvor er jødernes nyfødte konge? Hvor er jødernes nyfødte konge? For vi har set hans stjerne gå op. For vi har set hans stjerne gå op. Og er kommet for at tilbede ham. Og er kommet for at tilbede ham. Da kong Herodes hørte det, blev han forfærdet og hele Jerusalem med ham. Og han sammenkaldte alle ypperste præsterne og folkets skriftkloge og spurgte dem, hvor skal Kristus fødes? Hvor skal Kristus fødes? De svarede ham, i Bethlehem i Judæa. For således står der skrevet ved profeten, du Bethlehem i Judas land, du er på ingen måde den mindste blandt Judas fyrster. For dig skal der udgå en hersker, som skal vogte mit folk, Israel. Når den stjerne lyser blind, sejl og se ved midnatstid, var det savn fra gamle dage, at en konge uden mage skulle fødes på vor jord, skulle fødes på vor jord. Så tilkaldte Herodes i al hemmelighed de vise mænd, og forhørte dem indgående om, hvornår stjernen havde vist sig. Og han sendte dem til Bethlehem og sagde, gå hen og spørg jer nøje for om barnet. Gå hen og spørg jer nøje for om barnet. Og når I har fundet det. Og når I har fundet det. Så giv mig besked. Så giv mig besked. Så jeg også kan komme og tilbede det. Så jeg også kan komme og tilbede det. Da de havde hørt på kongen, tog de afsted og se stjernen, som de havde set gå op, gik foran dem, indtil den stod stille over det sted, hvor barnet var. Da de så stjernen, var deres glæde meget stor. Vise mænd fra Østerland drog i verden ud på stand, for den konge at opbilde, for den konge at tilbilde, som er født i samme stund. Som er født i samme stund. I ham fandt i Davids hjem, i ham fandt i Bethlehem, uden stier og kongetrone, der kun sad en fattig kone, vuggede barnet i sit skød. Vugget barnet i sit skød. De gik ind i huset og så barnet hos dets mor, Maria. Og de faldt ned og tilbad det. Og de åbnede for deres gemmer og frembar gaver til det. Guld. De bringer guld. Røgelse. De bringer røgelse. Og myrer. De bringer myrer. Josef sagde, se Maria, så smukke gaver. Se Maria, så smukke gaver. Og Maria sagde, en konge verden, dem skal vi gemme. En konge verden, dem skal vi gemme. Men i drømme fik de en åbenbaring om at tage en anden vej tilbage, og englen sagde til dem, gå ikke tilbage til Herodes. Gå ikke tilbage til Herodes. Og de vendte hjem til deres land
er en anden vej. Gerne lette vi sammen til vor Herre Kristus hen. Vi har og en lederstjerne, og når vi den følger gerne, kommer vi til Jesus Krist. Kommer vi til Jesus Krist. Denne stjerne lys og mild, som kan aldrig lede vild, er hans guddoms ord det klare, som han også lod åbenbare, til at lyse for vor fod, til at lyse for vor fod. Og så havde vi kong Herodes. Og Rik. Og vismand nummer 1. Jonas. Vismand nummer 2. Oliver. Vismand nummer 3. Mathilde. Så havde vi jomfru Maria. Lærke. Og Jesus, han var hernede. Og så havde vi stjerneenglen. Liv. Og vi havde Josef. Lærke. Og så gør vi det sådan her, og så siger vi alle sammen glædelig jul. Nu skal jeg lige have alle sammen med. Glædelig jul til jer.